har så fået 2 benspænd. Den første, den hedder, vi skal lave en bagvendt projektbeskrivelse. Hvordan undgår I at få de 14-16-årige til at komme på biblioteket? Forslag til arbejdspunkter. Hvilke aktiviteter kan vi lave, så de unge bliver væk? Hvordan uddanner vi personalet, så de skræmmer de unge væk? Og der har vi skrevet nogle ting ned her. En af de ting, som måske ikke er en aktivitet, men som er en af de ting, der vil skræmme de unge væk, det er overvågning. Hyggekrogen lige oppe i bibliotekarbordet. Gerne sådan, at bibliotekaren sidder og kigger på dem. Og selvfølgelig tysser, når nu stemmen. Hyggemusikken, hvis der skal spilles hyggemusik i udlånet, skal være opera. Der må ikke være nogen PC'er eller spilmaskiner eller noget som helst, der ligner elektronik nogen som helst steder. Ingen hyggekroge, kun bøger, ingen andre materialetyper. Aktiviteter kunne det være sådan noget som læsekredse, hvor første bog er Kongens Fald, anden bog er Ulysses. Og så kommer den sådan vigtigste, hvordan uddanner vi personalet, så vi skræmmer den her gruppe væk. Men det behøves vi ikke. Vi er allerede uddannet som bibliotekarer. Så derfor så der er nærmest ikke noget mere skræmmende og kedeligt for den her målgruppe. Så der er ikke nogen grund til ekstra uddannelse der. Det var så den første. Benspænd 2 fra Holbæk var: tegn en skitse til en Facebook-side fra Kalundborg Bibliotek, som henvender sig til vores målgruppe. Og vi må ikke bruge ordene bibliotek eller bog, men det skal være tydeligt at se, det er os, der afsender. Hvad skal siden indeholde, og hvordan skal den se ud? Og det har vi så givet et bud på her. Konkret så har vi ikke så meget arbejdet med, hvordan en Facebook-side ser ud, fordi en Facebook-side ligner en Facebook-side. Ja. Men det vi egentlig har arbejdet på, det er, hvad skal det så indeholde? Ja. Og det er, hvad vi har på collagen der. Hvordan staver man til chat? Ja, men som sagt, som nævnt tidligere, så er det her med stavning heller ikke så vigtigt for målgruppen, derfor skal det heller ikke være så vigtigt for os. Jamen også fordi det er jo indholdsoplægget. Vi har også snakket om, at hvis man på Facebook havde de her ikoner, nu er det tilfældigt billeder, vi har klippet ud af de blade, I har givet os med ind af. Ja. Og når man trykker på den der, som hedder chat, hvad der så kommer, hvordan chatboksen så ser ud, ikke? Og når man trykker på hjælp, om det så er hjælp til økonomi, eller hjælp til at flytte hjemmefra, eller hjælp til noget andet, ikke? Og den her op med krop, det er noget med, kropspleje. Og hvad der vil ligge bag, det kan være for eksempel arrangementer, der skal afholdes på biblioteket. Eller det kan være unge, der er i gang med at lave et eller andet spændende tiltag inden for det her område. Vi ved ikke, hvad der ligger bag knapperne endnu. Men det er så heller ikke vores opgave, altså mig og Maretes opgave, at finde ud af, hvad der skal være af aktiviteter. Fordi hele ideen er jo med hele det projekt her, at det er hele personalegruppen på Kalundborg Biblioteker, der skal være med til at udvikle de aktiviteter, der skal foregå. Vi skal bare komme med oplægget. Og endnu en gang er vi jo dybt taknemmelige for, at vi får lov at lave noget, vi ikke havde forventet at lave. Altså, det er jo der, det rykker, at vi gør noget, vi ikke er vant til at gøre. Ja. Vi sidder meget sjældent og laver collager. Altså, du overrasker jo altid, så hvem ved? Jamen, det er faktisk en god måde at gøre det på, også at vi er 2, der sidder. Fordi når vi kommer hjem og skal sige, det er, hvad vi har lavet Middelfart, ikke? Så hvis man lige kigger ned over, så tænker jeg, jamen det laver de på Rød Stue hver dag. Ja. Men så alle de tanker, der ligger bag, hvad vi er nået frem til. Altså, der er ikke noget her på den collage, som ikke er blevet diskuteret frem og tilbage, og på mange forskellige mærkelige måder. Ja. Altså selv humoren dernede, altså, det var jo en diskussion, om det var for groft eller ikke var for groft osv. Men ellers er alle punkterne faktisk blevet diskuteret. Der var endda også punkter, der var klippet ud til, som blev smidt væk igen. Ja. Så jo, vi fik noget ud af det. Hvordan var det ikke at skulle bruge bibliotek? Var det svært? Og så... Det var nok den største diskussion. Hvad skulle vi bruge som en Grunden overskrift? til, at det faktisk kom, var fordi, at vi havde 8. klasse på besøg på biblioteket i juni måned, og der var rigtig mange, der kom for os, at de gerne ville have Facebook
ville altså ikke have, at der stod bibliotek, fordi så gad de altså ikke, hvis der stod bibliotek, så gad de bare ikke at bruge den. Og det var faktisk lidt derfor, jeg tænkte, at det kunne meget, eller vi tænkte, at det kunne meget. Har I en Og prøve at tænke Facebook-profil? Nej, det har vi ikke. Det var bare, fordi vi havde sådan noget, alle 8. klasse i kommunen kom forbi og skulle lave idégenerering til, hvad de godt kunne tænke sig af biblioteket. Jeg kan ikke engang huske, hvad det hedder. Det hedder Idéstafet, ikke? jo idéstafet, hvor de kommer forskellige steder rundt i kommunen. Okay. Og der var de jo så på biblioteket, hvor de så skulle sige, hvad de gerne ville have på biblioteket og sådan noget ting. Varm kakao. Varm kakao, vi også. Det er nok, vi har også haft en 7. klasse, der synes, det var det bedste ved biblioteket. Ja, Varm kakao varm og så kakao. toilet, ikke? Og, hvis der skulle, og så ville de gerne have sådan en side, men den måtte ikke stå på biblioteket, så gad de ikke bruge den, hvis der stod på bibliotek, så ville de ikke være venner med den. Det er lidt uncool. Ja, det var Og derfor hedder det så også i det her tilfælde, lån det er pissegratis. Ja, Og der har vi super. selvfølgelig stjålet med arbejdsben, men det lå opgaven jo så også på. Ja. Så det var faktisk svært, hvordan signalerer vi, at vi er, hvad vi nu er, Ja. uden at bruge ordet bibliotek. Ja. Men hvis I lægger mærke til det, så er der ikke noget her overhovedet på den her, som overhovedet nævner litteratur på nogen som helst måde. Og det er faktisk med vilje. Men det kunne vi jo godt få på længere sigt, Ja, ja. hvor der står bøger også, ikke? Altså, hallo. Ja, Kunne jo godt. men igen, lige så snart bøger kommer ind, så begynder målgruppen at sidde og gabe. Ikke? Jamen, det behøver heller ikke hedde bøger. Nej, Det nej. kan hedde historier, ikke? Yes. Eller, Eller noget andet, ikke? ja. Det kan sagtens hedde Twilight i en periode, så kan det Ja. blive skiftet ud, så hedder det noget Ja. andet, ikke? Ja. Det var så det. Det var det. Spørgsmål. Skal jeg trykke på knappen? Ja.